Nogle af de kunder, vi har snakket med, de har udtrykt, at de ikke har så meget plads på gulvet i deres produktionshaller. Og derfor har vi kigget på, om man kunne bruge droner, for typisk har de meget plads i højden. Og der vil droner så kunne flyve og levere forskellige ting. Problemet med droner, når de flyver indenfor, det er, at de ikke har GPS, eller det er svært for dem at opretholde en GPS-forbindelse. Og det gør, at de nogle gange kan drive, når de flyver indenfor, og man har så brug for et eller andet referencepunkt, som dronen kan have, så den kan stabilisere sig efter det. Og i det her tilfælde, der bruger vi så LED-lys. Vi har sat et kamera på dronen, som kan detektere det her LED-lys. Vi har et LED-bånd, der så lyser i nogle forskellige farver, og lyset vil så løbe langs LED-båndet, og så kan den bruge det til at stabilisere sig, så den ved, hvor den er henne. Tanken med den her løsning, som vi arbejder på, det er at lave nogle korridorer i nettet, hvor der så er en medarbejder i produktionshallen, der kan komme med en pakke, sætte den på dronen. Dronen kan så flyve op igennem den her korridor, der er i nettet, og så ved hjælp af LED-båndene flyve ned til den næste korridor, hvor pakken skal afleveres. De systemer, der findes i dag, det er typisk nogle meget dyre, større systemer, hvor man skal have forskellige komponenter, enten siddende på væggen eller kamera, siddende, som kan track en drone, der flyver indendørs. Men den løsning, vi så arbejder på her, der gør vi det billigt og simpelt, ved at man bare har et net, og så det her LED-bånd, man tracker og flyver efter.